Og nu vil jeg gerne forklare lidt om Bohrs atommodel. Og indtil nu så har vi opfattet lys som bølger, og det er lys også har bølgeegenskaber, som kan lave diffraktion og interferens og rydning og sådan noget. Men det viser sig, at lys også har partikelegenskaber. Og lyspartikler, dem kalder vi for fotoner. Og det er blandt andet fordi, at lys det bliver også udsendt i sådan nogle energikvarter, som er sådan nogle energiklumper. Og de her energikvarter, nu kan man altså regne ud ved at sige E gange Plancks konstant, som er 3 gange 3, 6 gange 10 minus 34 joule per sekund, gange F, som er frekvensen. Og for at forstå lidt om det her partikelegenskab, så er jeg også nødt til at forstå lidt om Bohrs atommodel. Og Bohrs atommodel, den er bygget på et atom bygget sådan her, hvor man har en positivt ladet kerne inde i midten, som består af protoner og neutroner, og derfor er positivt ladet. Og så har vi nogle negativt ladede elektroner, som kredser rundt om. Og ifølge Bohrs atommodel, så kredser rundt om nogle bestemte skaller, hvor hver skal har en bestemt energi. Og det er ligesom hans første antagelse om den her atommodel, det er, at de kun kan eksistere i nogle helt bestemte tilstande, altså hvor at elektronen er i en helt bestemt bane, og hver bane ligesom har energi. Ja. Og den anden antagelse, han har lavet, det er, at for at det her atom kan skifte tilstand, så for at elektronen kan bevæge sig i nogle andre baner, så skal den enten emittere eller absorbere en foton, altså enten optage eller udsende en foton. Og det vi ser hernede, at hvis nu for eksempel vi har en elektron, der bevæger sig fra den her skal til den her skal, så skal den altså optage en foton, som svarer præcis til energiforskellen mellem de her to. Og på samme måde, så hvis en elektron den springer fra den her skal til en indre skal, hvor der er lavere energi, så er den nødt til at skulle af med noget af sin energi, altså også udsende en foton, der svarer til præcis den energi, der er mellem de her to skaller. Og her kan man så regne energiforskellen ud. Og der kan vi så igen bruge den her form, hvor det er H gange F. Regningsprocent gange F lige med energien i den ene tilstand minus energien i den anden tilstand. Der er ligesom den her sammenhæng. Og vi kan også beregne energien i en enkelt, altså energien for hver skal, ved at bruge den her form i N, altså energien i en eller anden skal. Og vi kalder hver skal for N, altså den ene skal hedder N1, den næste skal hedder N2, og den næste skal hedder N3 osv. Og der kan vi så beregne energien ved at sige minus Plancks konstant gange lysets hastighed, C, gange R, som er rødbjergkonstanten, gange N divideret med 1. Og N, det var så det her nummer på skal. Og det har man så gjort, og der kan man se i det her diagram, hvad det er for nogle forskellige energier, som er, og hvor vi skal se, at den har mindst energi, og så bliver energien større og større og større. Så den energi er herinde, så er der mere energi herude, og mere energi herude. Så det kræver mere energi for elektronen at være her. Det kræver mere, og den kan være i den tilstand, hvor den er herude. Og ja, det vi så skal se, det er, at de her tal er negative. Og hvorfor er det så det? Det er fordi, at de her tal beskriver, hvor meget energi en elektron mangler, og ligesom kan undslippe det her atom. Og når at hydrogen, vi kigger på hydrogenatomer, det er den Bohrs model, ligesom tager udgangspunkt i. Så vi ser grundtilstanden ved cirka stuetemperatur omkring 20 grader, så vil grundtilstanden være, at elektronen befinder sig i den inderste skal. Men hvis nu man så for eksempel varmer, altså hvis man tilfører energi til hydrogenatomet, eller for eksempel ved at varme det op, så vil elektronen så springe til en af de ydre skaller. Og det betyder så, at elektronen bliver anslået eller exciteret. Og når den så er sprunget herud, ved at optage en foton, der svarer til præcis energiforskellen mellem de her to skaller, så vil den hurtigt søge tilbage til sin grundtilstand, og derfor udsende en citron. Så emittere en foton. Yes. Og det vi så også kan se, det er, at brintatom i nogle tilfælde udsender synligt lys. Det gør den fx, når at den springer fra 2 til enten 6, 5, 4 eller 3.
så udsender den lys, vi kan se. Den udsender altid en foton, men det er ikke alle, hvor det er inden for det synlige spektrum. Og hvordan kan man så ligesom regne bølgelængden ud af dem her? Og så se, om det er nogle bølgelængder, vi kan se. Hvis vi tager udgangspunkt i den her formel, så kan vi se, at frekvensen, det ved vi jo fra tidligere, at det svarer til hastigheden af bølgen divideret med bølgelængden. Og hastigheden af den her bølge, fordi det er en foton, altså er lys, så vil den jo være lysets hastighed. Og så kan vi isolere bølgelængden, fordi det er den, vi gerne vil finde. Og så får vi altså en formel, der hedder Planck-konstant gange lysets hastighed divideret med forskellen mellem de to. Og der kan vi så putte tallene ind. Og så kan vi også lige gange med, hvad en elektronvolt svarer til. Det her, det er, det er skrevet i elektronvolt, og en elektronvolt det svarer til 1,602 gange 10 minus 19 joule. Og der kan vi så regne ud, at når den udsender en foton fra tredje skal til anden skal, springer fra tredje skal til anden skal, så udsender en foton med bølgelængden 652,2 nanometer. Og det her, det kan vi så regne ud for alle dem, vi kan se fra 2 til 3, eller fra 2 til 4, eller fra 2 til 5, 2 til 6. Og så kan man skrive det op i sådan et linjespektrum. Altså når du sender lys igennem et optisk gitter, så har vi jo fra gitterligningen set, at den ligesom vil blive spaltet. Og hvis du sender lys ind, eller lys fra et hydrogenatom ind, så vil den blive spaltet i et ikke-kontitonært linjespektrum, hvor man kan se de her bølgelængder, som man kan beregne. De her specifikke bølgelængder, så den ligesom udsender, som vi kan se. Og det vil man kunne sætte op i et linjespektrum, der ser sådan her ud. Og det gælder ligesom ikke kun for hydrogenatomer, det gælder for alle atomer, at de har deres helt eget specifikke linjespektrum. Og derfor skal man ligesom kende atomerne fra hinanden, og det fungerer lidt ligesom et atoms fingeraftryk. Så det var egentlig det.